I denne her video vil jeg fortælle dig lidt om, hvordan man bygger sådan en træhytte, som du kan se bag mig her. Hvis vi lige kigger lidt på den, så kan det godt være, at du tænker, okay, den ser ikke helt ny ud. Hvor mange 100 år siden er det, at Kuno har bygget den? Men det er kun 3 uger siden nu, så den er ny. Men den er lavet af genbrugstræ fra en gammel tagentreprise. Det behøver man da ikke at smide ud. Der er jo masser af godt træ der, som kan bruges til noget. Hvis du skal bruge gammelt træ, altså genbrugstræ, det her er jo, ja, hvad er det, 50 år gammel, 40-50 år gammel, jamen så skal man være opmærksom på, at styrken i sådan noget gammelt træ, den er altså ikke til stede på samme måde som nyt træ. Så man må ikke bruge sådan noget der til bærende konstruktioner, altså selve rammen nedenunder og sådan noget. Der må man ud og købe noget nyt. Det har jeg selvfølgelig også gjort. Men lad mig fortælle dig, hvordan du starter på sådan et projekt her. Man starter med rammen. Og hvis vi lige går op og kigger her, så er det den, der sidder hele vejen rundt indenunder og angiver simpelthen det bærende i sådan en træhytte her. Man starter egentlig bare med at lægge 4 pinde ud på jorden omkring træstammen, så begynder man allerede at kunne få en fornemmelse af, hvor stor den bliver. Bliver den fornuftig i forhold til, kan børnene være der, og bliver den for stor i forhold til, om nu den bliver farlig, om der bliver for meget moment og sådan noget. Man må lige skære det lidt til. Jeg tror, jeg er landet på 1,60 x 1,60. Startede faktisk med at lægge noget ud, der var lidt for stort. 2 meter gange 2, og så tænkte jeg, at det bliver for voldsomt, og så skærer man de der pinde ned. Det er taglægter, nye taglægter, som jeg har brugt til selve den ramme der. Så skruer man hjørnerne sammen, og så har man egentlig sin firkant liggende, som man allerede kan begynde at lægge en retning på, hvad vil egne sig bedst i forhold til den her hyttes placering. Når man har gjort det, så binder man noget snor om, og så må man kigge op i træet, om der er nogle gode, store grene deroppe af, som man kan begynde at fire sin ramme op i. Op med den, og så hænger den rundt om træstammen, og der kan man allerede begynde at danne sig et billede af placering og højde. Skal den være i midten? Hvor høj skal den være op? Hvad er et passende niveau? Når man har gjort det, så skal man begynde at fikse den her træramme. Det vil sige, den skal sidde fuldstændig rocker godt fast. Jeg har gjort det på denne måde. Jeg har lavet en lille udveksling her i alle hjørner og lavet en skråstiver, hvor jeg har skåret et 90 grader hak i denne her taglægte. Og så går den skråt ned og rammer egentlig bare træet. Og det gør den derinde også, og sådan i alle hjørnerne. Og de her holdes faktisk kun på plads med en stålwire. Og så har jeg også givet den et lille dyksøm her i bunden, bare lige mens jeg gjorde det, sådan så der var lidt styr på det. Det har også lidt at gøre med, at så kan den ikke skride alt for let. Men det kan den nu ikke alligevel, når man begynder at spænde sin stålwire fast. Jeg har spændt dem fast med sådan en wirestrammer her. Og den går selvfølgelig så hele vejen rundt og boret ind på den måde der igennem skråstiverne. Så kan man egentlig godt sige, at den sidder fast. Når så man begynder at hænge den her ramme her, ja, så skal der være bid. Jeg synes, at når man sådan pressede den lidt sidelæns, så var den alligevel en lille smule levende, så jeg satte en skråstiver på der, som jeg faktisk har skruet ind i træet på bagsiden. Så er der lidt mere styr på det, men mit udgangspunkt var, at jeg overhovedet ikke ville have nogen skruer ind i træet. Det synes jeg sådan set er fjollet og synd for træet. Så det var faktisk mit udgangspunkt. Men det blev altså til 4 små dyksøm, og så er den skrue på bagsiden der. Ellers er der egentlig ikke noget, der går ind i træstammen. Jeg har så valgt at sikre den her ramme endnu mere, fordi det kan jeg nu meget godt lide. Så hvis vi kigger heroppe
jamen så er der en kæde, der går op rundt omkring en gren der, og ned på den anden side, over i det hjørne der. Og igen rundt om den lille skråstiver, der er nedenunder, og sådan foregår det også over den anden side. Sådan at skulle de 4 skråstiver under denne her hytte lige pludselig give under, måske invitere ungerne hele klassen op en dag og stå og hoppe og skrige, når man ikke lige er opmærksom, jamen altså, så tager de her kæder fat, hvis alt andet svigter. Lige nu er der overhovedet ingen bæring i de kæder her. Det er altså kun skråstiverne, der bærer, men det er en rigtig fin sikkerhed at have på. De sidder rundt om her. Kan I ikke huske, at jeg viste før? Og så er der altså, og så er de samlet med en shekel op på den anden side. Så skal man egentlig bare til at lave sine balystre. Nej, det skal man ikke. Man skal til at lave sine strøer herinde. Altså, den er 1,5 meter, så 1 per 50 cm, og så har man rammen derude. Så det er faktisk bare 2 strøer. Og så skal man kunne gå rundt på den ramme, der så sidder oppe i luften. Og den må simpelthen ikke flytte sig. Man skal virkelig have en god mavefornemmelse med, at tingene sidder rigtig godt fast, før man kører videre. Ellers må man afstive og gøre mere. Og så er det, at man kan begynde at slå sine brædder på. Altså så det egentlig bliver en terrasse, man får lavet et par meter over jordens overflade. Når man har gjort det, så kan man begynde at tænke på balustraden herude. Der har jeg jo egentlig bare skåret de her gamle forskælningsbrædder til, slået et søm i hele vejen rundt. Og så har man sådan set 4 sider, som ingen kontakt har med hinanden. Så det er stadigvæk noget værre dallerværk. Indtil man får det her bræt på oppe i toppen, som styrer alle brædderne øverst. Og så har man egentlig først fået lavet 4 sider. Når man har det øverste bræt på der, så har man en løs side her på alle siderne. Og dem skal man så have samlet i hjørnerne med sådan et hulbeslag der, som jeg bare har bukket rundt om hjørnet op og sat 3 skruer i hver side. Og så er man der faktisk. Stigen her er også lavet af gamle taglægter, og der skal man lige være opmærksom på, at det er altså ikke skruen her, der skal bære vægten fra dem, der kommer gående her. Det er det indhak, man laver med en stiksav hele vejen dernedad til alle trinene. De er lige forsænket ned, sådan at når der kommer en 100 kilos svend her og træder med fuld styrke, så er det ikke denne her skrue, der skal sukke over kiloene, men det er altså det her hak herinde. Skruen sørger bare for, at trinet bliver her, når det blæser, stort set. Altså den skal bare styre trinet på plads, så lander vægten herinde. Jeg håber, du kunne bruge den her lille intro, og pøj med det.